Videoen her er betalt af Fanboy. Jeg har fået en pakke. Jeg ved ikke helt, hvad der er i, så det er lidt ligesom juleaften. Men jeg har nogenlunde en idé. Den er fra Fanboy, den her pakke. Og den indeholder en masse rigtig dejlig lækker, godter og andre gode sager. Især til dig, som er en gamer og godt kan lide at game. Og jeg har en ekstra kameravinkel, så det bliver lidt nemmere at se, hvad der er nede i boksen, når det er, vi pakker den op. Og ved I hvad? Jeg kan ikke vente længere. Vi skal pakke en Fanboy-pakke op. Lad os komme i gang. Hvad er det, mit øje, det skuer som det første? Bortset fra, jeg skuer ikke noget, når det er, jeg tager pakken ind foran. Det er ostepops, og ved I hvad? Det er faktisk en rigtig, rigtig god ting at få i den her pakke. Fordi den her pakke ostepops kan jeg give videre til min kæreste, som elsker ostepops. Og det er jo godt for mig. Fordi at når hun sidder og spiser de her ostepops, så kan jeg imens sidde og spille de her spil, som følger med i pakken. Dem kigger vi på lidt senere, men lad os se, hvad der ellers er inde i pakken. Det er det bedste, der er i pakken, det her. Det er det bedste, der kunne være i pakken. Sådan noget bubble-plast, som man bare kan... Væk med det. Det kan bruges kun til at beskytte ting og sagerne. Øj, hvad er det? Hey, bubblegum, cotton bubblegum. Lækkert. Og lidt flere snacks her. Noget surt vingummi-snacks. Det er faktisk lige mig. Jeg er stor fan af sådan noget surt noget. Altså en skumgummi-flipper ved delfin. Men prøv lige at se her. Det her havde jeg faktisk slet ikke regnet med. Godt nok, så var der et spil. Ja, der var faktisk tre med i pakken. Men prøv lige at se her, hvad der er lige her. Der er en ordentlig mother musemotte. Gamer musemotte, som fylder hele skrivebordet. Og det er altså ikke dumt, fordi jeg har faktisk brug for en ny. Min gamle, den er ved at være lidt slidt, og man kan tegne på den og alt muligt. Det var sgu da meget lækkert, det her, mand. Det følger lige med i sådan en pakke her. Og sidst, men ikke mindst, en eller anden drik, som er japansk eller koreansk, eller der står japansk sodavand. Det er faktisk en japansk sodavand. Ramune Melon. Den her japanske mystery drink, som jeg tror faktisk muligvis, den er sådan lidt gemt på grund af min green screen. Men det skulle være sådan, hvor man skal gøre noget specielt ved den. Lad os lige finde ud af det. Nu har jeg pillet det her fis af. Og så er det vist meningen, at jeg skal trykke sådan en lille bobbledems der ned i drikken, så den bliver sådan lidt fizzy bubbly. Så det bliver til sådan sodavand. Og man skal vist trykke rimelig hårdt. Ja, mit bord og hovedet tåler det her. Åh, det lykkedes! Og så bobler den, tror jeg. Jeg tror ikke, der er noget skruelåg til den her. Det var lidt hårdt. Men nu ligger den der kugle lige dernede og... Woo. Melon har aldrig nogensinde været min smag, sodavandssmag eller sliksmag. Men det er da meget sjovt koncept. Kunne du tænke dig en lignende boks, så har du altså mulighed for det, for at du kan få det inde på Fanboy. Der er link nede i beskrivelsen. Du kan vælge at købe en enkelt boks eller binde dig til tre bokse. Hvis du vælger at binde dig til tre bokse, så får du altså den ene boks gratis. Du skal bare betale 15 kroner i fragt. Så det vil sige, at du får tre bokse for to bokses pris. Men du får dem naturligvis ikke samtidig. Der går lige... Du får en hver måned. Indholdet i boksen vil variere fra gang til gang. Men fokus er på spil og gaming. Og som I så var der en masse slik. Og der var også et accessory. Den der musemotte der, som jeg faktisk har taget i brug lige nu. Bestiller du inden den 20. i måneden, så modtager du din fanbox mellem den 1. og 10. den efterfølgende måned. Det vil sige, at hvis du bestiller inden den 20. april, så modtager du din fanbox mellem den 1. og 10. maj. Og vælger du at købe sådan en omgang fanbox her, så kan du deltage i en konkurrence, hvor du kan vinde ekstra spil. Du skal bare tagge fanbox.pro og skrive hashtag fanbox i dit opslag på Facebook eller Instagram. Og så er der naturligvis de tre spil, som jeg nævnte tidligere, der følger med. Sniper Ghost Warrior 3, Borderlands 2 og Gears of War, som er kommet ud på Play Microsoft Store til PC. Men Borderlands 2, det har jeg faktisk godt kunne tænke mig at spille i rigtig lang tid. Så det tror jeg faktisk, vi får lige installeret det med den kode, der følger med. Og så får vi spillet lidt Borderlands 2. Get... Der er flere? Nej, en til. Kom her. Sådan, mand. Wow. Hvad nu det? Okay, jeg tror lige, der kom en stor. Det er bare, stadig bare de små. Ingen problemer. Jeg har ikke særlig mange skud. Øj, var det skud, jeg fik der? Det var ikke skud. Jeg har to skud tilbage. Jeg får penge, men jeg mangler skud. Der var skud. Sådan. Hvad siger du? Du snakker hele tiden, Claptrap. Det så jeg godt, det der. Okay, han har ikke noget øje, så det er sådan lidt okay. Robotfyr, hvor blev du af? Er du hoppet herned? Ej, du ligger med hovedet i der. Hey. Ja, det er mig, der skyder de her
Du ligger bare med hovedet der. Skal jeg hjælpe ham op? Jeg ved ikke, om jeg bør hjælpe ham op, eller... Hallo? Kan du selv komme op? Jeg skyder lige det her, hvis det er okay med dig. Kom du op? Ej, goddammit! Skal du have hjælp? Ja, han skulle åbenbart have hjælp. Og er en boss værdig imod os. Wow, okay. Rolig nu. Du skal ikke til at kaste med biler. That's not fair. Nå, men ved du hvad? Hvis du kaster med biler, så kaster jeg med kugler. Sådan der. Hvordan ser du til det? Det eneste, han kan, det er at kaste med sten. Og det er også derfor, han så døde. Åh, prøv lige at se. Så ligger der bare penge her. Hyperion Tech. Child's play. And open! Intruders detected. Lock the door. Okay, ja. Det var flot. Det er i hvert fald ikke sådan, du åbnede den dør. Og så får vi lige testet shotgun her. Det, altså... Jo. Den nakker der lige sådan en der, men... Den skyder ikke så hurtigt. Så kan jeg bedre lige geværet her. Det skyder lidt hurtigere. Godt nok ikke meget tøj, han har på ham der. Altså, det ville være synd, hvis han frøs ihjel. Men nu bliver han så skudt i stedet for. Jeg er fan af den her sniper. Så lige stille 2 sekunder for V-man her. Ja tak, sådan der. Så går det lidt hurtigere. Ja, ham der, han er sindssygt. Han går og kaster med økser. That's not cool. Så hvis du skal kaste med økser, ikke? Så kaster jeg med kugler. I hovedet for dig. Og okay, der var ham der, han var heldig, fordi jeg skulle reload. Så jeg er færdig med reload nu. Sådan. Åh, så er det boss tid! Boom! Og hans bror, boom! Okay. Ja. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg kan få lov til at skyde ham i hovedet her. Oj! Okay. Det sagde i hvert fald boom. Oj, hans lille... Det er, okay, hans bror er lille. Jeg skyder ham lige et par gange her. Lige i hovedet. Kan vi give ham lidt... Wow. Tosset. Ej, ikke kast med granater, lille fyr! Jeg har din storebror ikke lært dig... Det er faktisk de storebror, der lærte dig det her, ikke? Hvor er jeres forældre? Hvor var hans? Hallo, jeg kan ikke se noget. At det var der, du sad. Sådan der. Men det dræbte jeg ham helt. Nej, jeg dræbte ham ikke helt. Nu er han bare hoppet af. Åh nej, nu kommer han der. Så lige stille. Buddy. Gud, jeg skal lige... Hvad skød jeg lige den ting, han skød efter mig? What? Hallo, du kan ikke lave sådan nogle efterfølgende ting. Så lad os kaste granater efter dig. Jeg skyder dig i hovedet. Han sniper. Gør det igen. Sådan der, så dør du. Hvor er de der? Der. Du skal også bare ned med nakken. What? Nej, det gider jeg da ikke have. Det gider jeg da ikke tænke, der kommer op på toilettet på den måde. Okay, wow, nu kommer der fjender. Kan jeg få lov til at skyde noget mere med den her? Det kunne jeg faktisk godt. Kan jeg lige... Er den færdig med reload der? Hvor længe tager den om at reload den her? Den her kanon gør tingene lidt nemmere. Sådan det er, så tror jeg, at vi bliver færdige med dem. Pew. Ej, du kan ikke bukke dig lige når... Ja, kom så, fugl. Nak ham. Hedder mame ikke tillader sig bare at bukke sig der, lige når jeg skal til at skyde ham. I hovedet. Ej, hallo, I skal ikke skyde mig, mand. Jeg er lige reddet jer. Hedder mame godt forstå, at de andre skyder efter jer, når I skal være... Hvorfor skal I være sådan der? Fanden har I gang i her? Nej. Really? Mere armor nede i toilettet? Mener I det? Nu tager jeg det. Jeg har brug for det. Shotgun armor. Yeah, goddammit, mand! Og jeg tager det godt. Jeg bliver nødt til at tage det ulækre armor. Toilet armor. Jeg har brug for det. Jeg tror, vi skal til at møde en boss nu. Ah, ja, han. Flint. The boss. Captain Flint. Burn, baby, burn. Let's go. Er han bag den her ild? Jeg tror, han er bag den her ild. Wow. Han beslutter sig simpelthen for, at han vil hen til mig. Og så kan jeg tage flere. Han er blevet in love with the V-man. Ja,
Der er Captain Flint død. Stor, tyk og død. Nice. Til allersidst, så vil jeg bare sige, har du egentlig nogensinde smagt ostepops? Altså, min kæreste, hun er helt vild med dem. Og hvis jeg skal gøre hende glad, så skal jeg bare købe en omgang på ostepops til jer. Så jeg siger, tak Fanbox, fordi I sendte nogle ostepops med. Jeg ved ikke, om I ved ostepops. Jeg ved ikke, om I ved det, men nu er min kæreste i hvert fald glad, så nu kan jeg sidde og game en hel masse. Tak fordi I så med alle sammen. Vi ses igen i næste video. Hej hej.